Hej alle sammen, så er vi taget ud til Halsholt Skatepark. I dag der vil jeg teste mit nye GoPro, som jeg har fået. Man kan se her, smider det på, smider jeg jer med under hvordan jeg kører min session. Jeg prøver at komme mig selv et par tricks, jeg gerne vil lære, eller prøve noget nyt. Jeg prøver at varme lidt op. Nu er jeg blevet helt kold igen. Rock slide rundt i de store corner, og så en lip slide her. Backlip slide. Lip slide rundt i det store. Og det gik ikke. Den er tør. Det er sådan en fiber. Det er tørt. Jeg vil gerne prøve noget mere over den der pukkel der. Lip slide den vej. Backlip slide. Front 50. Back 50. Og så tager vi den derfra. Lip slide. Vend om. Ligesom den der kommer hen her. Backlip slide. Det bliver lidt sjov. Det var faktisk ikke. Front 50. Oj. Yes. Så en back 50, den tror jeg faktisk er svær at lande i. Det gik bare nemt. Okay, jeg prøver lige at køre derhen. Whip lip over. Hvor man kan hive backlip over. Hele vejen. Jeg ved ikke om den er glat nok. Jeg prøver. Starter med en whip lip. Den her vej. Så prøver den anden vej. Hive backlip. Den tror jeg bliver sværest. Den tror jeg faktisk er ret svær. Den whip lip. Den blev lang og grim. Se, den er lige pludselig svær. Jeg har lavet ret mange ting over den her pukkel her. Heel backlip. Den er level ny. Den tror jeg faktisk ikke, jeg vil få så nemt. Lad os lige prøve at varme lidt op på rampen. Store quarter derinde. Okay, jeg ved ikke, hvor meget jeg kan se. Det er stadig nyt for mig, det her GoPro. Bare backlip. Bare front lip. Whip lip. Heel backlip. Whip backlip. Den tror jeg så er. Holder den. Yes. Heel lip. Okay. Jeg er lidt nøjeren. Yup. Okay. Det er lidt koldt herinde i dag. Det er faktisk meget koldt. Det er lige, jeg tror lige næsten lige det på kanten til minusgrader. Og jeg har købt med i shorts. Jeg er heller ikke for klog. Jeg tror lige, jeg tager sådan en ordentlig runde i parken. Okay, så jeg laver en rear and whip over boksen derhenne. Kører rundt i det corner der derhenne. Får 40 flare. Og så det store rally hanger. Case. Det må hun gerne en gang imellem. Rundt i hjørnet. Fint. Og så hænger på det store. Det var tørt. Okay, jeg kom lige i tanke om noget. Når man kommer derhen fra, hen på det mærkehjørne ved den store quarter, hopper herfra, og så forbi puklen, og så ned i den her. Og så tænker jeg, at man kommer skævt på her. Så en downside triple whip. Og så skal jeg lave en... Hvad skal jeg lave derhen? Hop over gabet der. Downside triple whip. Triple downhill. Over gabet. Triple whip. Triple downhill. Der. Nøjeren. Mit forhjul er gled. Hvis det er alt for skarpt. Og så er jeg forhjul laver den her. Den der vej. Føles ikke særlig rart. Ja. Downside triple. Downside triple hill. Det var meget godt. Lang tid siden jeg lavede en downside triple hill. Jeg tænker, jeg vil lave nogle air tricks. Jeg tænkte faktisk på noget på før. Bry whip, bry double, bry triple. Back to back. Bry. First try der. Nu gør det sådan her. Så jeg laver bry flip kickless R. Og så lige da jeg har lavet den, så vender jeg om. Og så skal jeg lave direkte tilbage til umbrella. Heel, rear end. Så må vi se, hvordan det går. Ja. Kom så. Umbrella, heel, rear end. Irriterende. Op igen. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at jeg ikke kan få den en line, når jeg er så tæt på. Så pas på med at komme så langt, fordi hver eneste gang jeg kommer langt, så glider jeg også hurtigt ud af den. Right flip kickless. Først igen. Ja tak. Rundt der. Bam.